wokret, som er lavet med black tiger-rejer, asparges og fennelke, svitset af med lidt fiskesauce og nudler. En pangasius-suppe, som er en legeret suppe, som er smagt til med uso, det kunne også være pernod. En lille hot mango soja forret med black tiger-rejer. Og denne her højt belagte højhus lasagne med en dejlig lille julesalat. Cat tiger eller black tiger-rejer. Hvor kommer de fra? De her, de kommer fra Vietnam, og de er jo simpelthen legnet op her lige til at hoppe på uden hoved med skal. Og dem synes jeg simpelthen bare, vi skal springe ud på og se og komme lidt i gang med. Du kan gå meget tættere på. Du kan gå helt ned. Prøv at eksperimentere med det tættere på. Ja. Hold da op. Ja, det er sjovt, ikke? Der er en alvorlig zoom i den her. Se, sådan ser de ud lige til at gå til. De er let frosne endnu, men det er kun godt, fordi at så er de dejligt kolde. Og en kold reje er altså det bedste at arbejde med. Så jeg vil lige skylle dem under lidt vand, så vi lige får tøet dem helt om. Her der har vi gang i en sauce mornay, vi skal bruge til noget senere. Den skal vi lige piske lidt i her. Så har vi en masse ingredienser, vi skal finde ud af at bruge til alle mulige mærkelige ting her. Jeg skyller altid alt, hvad jeg køber af frossen fisk og skaldyr. Det skyller jeg altid først. Og det er simpelthen fordi, at det vand, man bruger til at indfryse fisk og skaldyr med, det vil jeg gerne have skyllet væk. Helt ned i kassen på vejen. Prøv lige at se, er det ikke bare en fantastisk sag? Og hvis man tager den herover, så kan man jo tydeligt se, nu er den her selvfølgelig en lille smule mindre, men se engang, af med hovedet, så er det selvfølgelig en noget større reje. Det her med, at det hedder en black tiger-reje, det er der gået mange historier omkring, og der går også en historie på denne her med cat tiger. Jeg har fået forklaret i Vietnam, hvor man jo også både har hunde og katte, som alle mulige andre steder, at de her sorte striber her, det er ligesom sådan en kat. Så der er altså nogen, der kalder den for en cat tiger. Så man kan jo godt sige, I killed that cat. Se, jeg har lige åbnet en lille pose sesamfrø. Den vil jeg lige riste lidt af, fordi at sesam og fennelke, som jeg har tænkt mig at lave det her med, det er to skønne ting sammen. Han er helt, altså Jacob er helt vild med sesamfrø. Ja. Og så har han købt noget her, skal I se her. Prøv at se her. Så købte han her mungbønner, fordi det lignede lidt sesamfrø. Ikke? Han aner ikke, at mungbønner, de skal altså spire og så videre. Og så er det spirene, man spiser. Han troede, man lige, dem døber vi et eller andet og finder på noget. Ej, det holder ikke. Jacob, vi må lære dig noget andet. Men sesam, det er godt til fisk og alt muligt til at døbe det i. Der er masser af gode ting i. Ja, det kan jeg godt se ind i. Der er noget, vi lige skal komme efter det. Jeg tager simpelthen lidt grønne asparges sammen med det fennelke her. Det tror jeg er en skøn lille ret. Se, de her asparges, der er jo mange små måder at gøre det her på. Det fede ved sådan en asparges er selvfølgelig selve hovedet på den. Det er både dekorativt, og det er også den mest sprøde side af sagen. Man kan se her, hvor den begynder at skifte farve, der bliver den sådan lidt hårdere i det. Så i princippet kan man sige, at man kan skære den hertil. Så er det selvfølgelig lidt ærgerligt, at man har sådan et stykke tilbage. Og det man kan gøre med det resterende stykke, det er, at man kan simpelthen koge det, og så kan man lave en lille aspargespuré på det. Og
Det tror jeg, at jeg vil gøre. Så jeg skærer lige det her fra, så gemmer jeg de her aspargestykker. Og så kan vi lige prøve at lave en lille ret på det lidt senere. Men til den her ret nu, der vil jeg faktisk gå ind og tage kun crème de la crème, nemlig de helt modne stykker, og så gemmer jeg dem her til lidt senere brug til en lille aspargespuré. Rejerne smager altså lidt bedre, hvis man lader skallen sidde på. Fordi der er på. Ja, det giver til sovsen, ikke? Lige præcis. Og det giver altså en reje med mere bid på. Men man kan godt pille dem først, hvis man synes, at man vil lave en ret, hvor man ikke skal sidde og nusse for meget. Piller rejerne først. Utroligt let. Man tager dem simpelthen sådan her. Vender rundt. Trækker i hælden. Bum. Så har man en reje. Så er der jo den der med, er der en lille tarm i den reje her? Se, det er der ikke. Og det er der ikke. Altså, der er en tarm, men det er en meget, meget lille tarm, og den er så lille her, så der er ikke noget at pille ud. Det er faktisk meget fint, fordi de har ikke fået den her til sidst. De sidste par dage er ikke blevet fået, der er intet i tarmen, det skal der heller ikke være, fordi det er ikke særlig sjovt, at man sidder og spiser sådan en rej derhjemme. Og så er der mudder i tarmen, eller foderrester af lort, simpelthen på godt dansk. Så det er godt nok. Perfekt. Very good. Meget flot reje. Meget flot reje. Helt firkantede, de får ikke noget af i 2 dage. Det er det. Og det synes jeg, at den model her, den er skøn, fordi at man ikke skal stå og pille tarmen noget. Altså, når man får champagne, skal det jo sige bange, ikke? Men altså, af hensyn til børn og husdyr, kan det jo kun være sådan. Nu har vi jo aldrig været i den situation, at vi ikke kunne drikke en hel flaske champagne. Nej. Men hvis man åbner flaske nummer 2, og kommer ud i, at man faktisk ikke kan drikke det hele, så er der altså bare en super smart trick, og det er at komme en teske ned i flasken. Sådan. Så holder den simpelthen på boblerne i op til 3 dage. Og jeg vil sige, det er helt ufatteligt. Og jeg har endnu ikke fundet ud af, hvorfor det er sådan. Det er fordi skeen skal være sølv. Den behøver faktisk ikke at være sølv, fordi jeg har prøvet begge dele nu. Så der er ikke rigtig nogen forklaring på det. Men ind i køleskabet med en teske i, ikke noget med film og hvad ved jeg, og bum, man har et glas perlende, spuldende champagne dagen efter. Og det var så trick nummer 3 fra Butler's Choice.